gang imellem gå ud i et område, der hedder, vi begynder at undersøge noget, vi i hvert fald ved, at vi ikke ved. Men det er sjældent, at vi frivilligt går helt derud, og vi udsætter os for noget, hvor vi ikke, som vi ikke ved, at vi ikke ved. Før vi bliver presset til det på den ene eller på den anden måde. Den eneste måde, at vi kan få adgang til alt det potentiale, der er her, det er ved at åbne op for nogle ting og være nysgerrige for det ukendte. Fordi det der, det er det ukendte. Og det ukendte er vi bange for som mennesker. Men det er der, alt guld ligger. Bevæger du dig derud, så kommer diamanter, det kan jeg godt fortælle dig. For så er det, du opdager det, du har inde i dig, til at skabe det, du gerne vil. Men du kan ikke opdage det, før du undersøger det. Du kan ikke se tingene, før du undersøger det. Nogle gange synes jeg også, at hvis jeg observerer folk, der hopper derud, der vil de nogle gange få rigtig, rigtig hurtig succes, fordi de har jo slet ikke alt det der panser. De er ikke klar over, at de skal være bange. Jeg skal lige have igen. Altså, jeg har oplevet folk, der kaster sig ud i noget, som, altså, de er måske ikke rigtig klar over, hvad det egentlig er. Altså, og de er slet ikke klar over, for jeg sidder med en viden og tænker, at det er kæmpestort. Ja. Det ved de ikke. Og det vil sige, at de er ligeglade, og de går ud med et helt andet mod og uden frygt. Ja. Og så kan de nå meget længere, fordi de ikke har en masse bremseklodser. Lige præcis. Så jeg tror, at hvis man våger og kaster det ud, så kan man risikere at falde enormt hårdt, man sidder og så risikerer at få nogle succeser. Så hvis man prøver, risikerer man at tabe. Hvis man ikke prøver, så har man allerede tabt. Det er lige præcis det. En rigtig god måde, som jeg godt tænke mig at illustrere det her på, hvordan det egentlig er, det er sådan egentlig sådan, jeg ser de fleste mennesker gå rundt og gøre i deres hverdag. Hvis I nu forestiller jer, at det her, den her sorte affaldssæk, den repræsenterer det, jeg ved. Okay? Er I med på det? Så tager vi den lige på her. Det her, det er mit liv. Det er det, jeg ved. I forhold til potentialet af viden, der findes i hele verden. I forhold til det potentiale, der er i bevidstheden, for bevidstheden er uendelig. Men det her, det er mit liv indeni. Og så kan jeg gå rundt. Jeg kan se, det kan sgu godt blive lidt varmt herinde. Det ser sgu lidt sort ud, synes jeg. Jeg synes, der er lidt trangt. Jeg synes ikke rigtig, at jeg kan se de muligheder, jeg har for mig. Så går vi rundt i vores liv på den ene eller på den anden måde og beklager os over ting. Men det er udelukkende fordi, at vi befinder os inde i den boks, vi har puttet en affaldssæk over vores egen hoved, og bevæger os kun inde i det, vi ved, og det er det, vi forholder os til. Bliver vi budt på noget andet, så negligerer vi det og siger, det er for enkelt, det er for simpelt, eller det virker ikke, det kan jeg ikke forholde mig til. Ej, det bliver jeg provokeret af, det vil jeg ikke høre noget om, det er jeg ikke nysgerrig til at undersøge. Men det bliver da lidt varmere herinde. Og det bliver da lidt mere trangt, og jeg kunne så godt tænke mig at finde ud af, hvad har verden egentlig at byde mig? Jeg vil have det bedste i verden. Men jeg er ikke helt villig til at hoppe ud. Jeg er ikke villig til at gøre mit bedste for at få det bedste. Men jeg vil have det bedste. Og det bliver varmere, jo mere hidsig jeg bliver. Det bliver mere trangt. Det begynder at blive klaustrofobisk. Fordi som mennesker har jeg også en impuls til at vokse, til at leve, til at se verden som den er. Så prøv at forestille jer, hvor meget den her affaldssæk, den fylder i forhold til hele rummet. Hvis I forestiller jer, hele rummet, det er alt det potentiale, der er til rådighed. Hvor meget fylder det så? Ikke en skid. Så de muligheder, du har i dit liv lige nu for at skabe det, du gerne vil, om 1, 2, 3 måneder, 4 måneder, 6 måneder, 12 måneder, de er til stede lige nu. Men du er nødt til at gøre én ting. Du er nødt til at være villig til at begynde at prikke hul og sige, okay, der er noget, jeg ved, at jeg ikke ved. Så hold kæft, mand. Jeg begynder at stille spørgsmål, jeg begynder at være nysgerrig. Og der kommer nogle nye muligheder. En idé, en indsigt, noget lys ind i mit liv. Jeg begynder at kunne se nogle små ting, og blive mere nysgerrig efter, hvad fanden er det? Ej, tænk så, det kan være andet end sort. Det kan være andet end varmt. Det kan være andet end klaustrofobisk. Og jo mere jeg opdager det, jo mere nysgerrig bliver jeg. Jeg er lidt bange, fordi jeg er vant til at være herinde. Forestil jer, at det er helt sort, og lige pludselig kommer der lys ind. Kan I forestille jer det? Men det tiltrækker mig så meget. Der er bare noget i mig, der har brug for det. Så jeg bliver nødt til at kæmpe, jeg bliver nødt til at blive ved. Indtil jeg kommer ud. Kom ud i verden. Kom ud i alt potentialet. Alle de muligheder, der er. Når jeg bryder ud der, når jeg træder derud, så kan alt lade sig gøre. Det kan lade sig gøre hurtigere, end jeg nogensinde har turde forestille mig, det kan lade sig gøre. Men jeg har været villig til at bryde igennem. Og gøre det.
Og det er fantastisk dejligt at stå sådan her. Frem for at stå derinde. Med den affaldssæk overhovedet. Men det er sådan, at jeg ser folk gå rundt. Det er sådan, at jeg ser dem, når de kommer for mig. Når de kommer til mig. Da jeg sad og spiste morgenmad med Jan der for 7 timer siden, så så jeg Jan, og så så jeg en affaldssæk over hovedet, så sad vi og talte. Indtil jeg hjalp ham med at åbne den lidt op. Det skete fantastisk. Jeg tænkte, han havde kunne slå kalesjen ned og have det godt på vej hjem. Han har skabt fantastiske resultater, fordi han har skrevet herude. Det er fantastisk god reklame for mig. Men kan I se det? Det er ikke fordi, der ikke er muligheder. Det er ikke fordi, du ikke har talent. Det er ikke fordi, du ikke har potentiale. Overhovedet ikke. Det er lige for næsen af dig. Men du er nødt til at vælge og prikke hul. Lad lyset komme ind. Træde ud. Så kommer det. Hvad siger du? Hvordan definerer man problematik? Hvordan forstår man det? Hvordan ved man, hvor det er til? Hvor er det? Din modstand. Det hvor du har din modstand.